Den offentlige sektor den består af staten, 5 regioner og 98 kommuner, og den er politisk styret via finansloven. Den danske offentlige sektor det er en af verdens største, og den offentlige sektor den påvirker samfundsøkonomien, fordi 30% af den samlede produktion sker i den offentlige sektor. Så løser den offentlige sektor forskellige fælles problemer. For eksempel de omfordeler de her goder som uddannelse, ældrepleje, og så styrer de blandt andet politiet. Den offentlige sektor fungerer også som omfordeler, fordi den spreder velfærd til alle for at få mere lighed, og det sker via SU, dagpenge og pension. Ja, den offentlige økonomi den samles under et, hvilket kaldes de offentlige finanser. Og de offentlige finanser de finansieres af skatter, og der skelnes mellem direkte skatter og indirekte skatter. Og de direkte skatter det er den skat, som borgerne betaler hver måned, så det er altså for borgerne og direkte ind til det offentlige. Og de indirekte skatter er den skat, der er, eller den moms og de forbrugsafgifter, der er på varer, som borgerne på sin vis betaler, men de betaler igennem varerne til staten. Derudover så er der indkomstskatten, som jo ligesom er den her skat. Og den første skat, der er inde under indkomstskatten, det er arbejdsmarkedsbidrag, som alle betaler. Selv den, den 15-årige avisomdeler betaler også arbejdsmarkedsbidrag, som er 8% af bruttoindkomsten. Derudover så er der et personfradrag, så når du er over 18, så har du et frikort, hvor at du indtil du har betjent 44.000 kroner, kun skal betale arbejdsmarkedsbidrag. Og når du tjener over det, så skal du op på den skattepligtige indkomst. Ja, så den skattepligtige indkomst, det er altså nettoindkomsten, som er, når man har betalt arbejdsmarkedsbidrag og personfradrag. Og under den skattepligtige indkomst skal man betale kommuneskat, sundhedsbidrag, bundskat eller topskat. Kommuneskat, det afhænger af kommunen, men er cirka 25%, så den er altså proportional. Hvor så har vi et sundhedsbidrag, som er 3% af den skattepligtige indkomst. Og så har vi en bundskat, som ligger på 9,08%. Hvis man så tjener over 467.300 kroner om året, så skal man af de penge, der er over det her beløb, altså det man har tjent ekstra, der skal man betale en topskat på 15%. Det vil sige, at de her to skatter gør altså, at det danske skattesystem er progressivt. Og så kan man også kigge på marginalskatten, som er skatten, som er tjent på den sidste krone. Og der kan man også inddrage skatteloftet, fordi at marginalskatten må aldrig være højere end 51,7%. Jeg skal så fortælle lidt om selskabsskat og ejendomsskat. Og selskabsskatten, det betales af virksomheder og af det overskud, de har tilbage ved årets udgang. Så de betaler skat af deres overskud. Og ejendomsskatten består af to ting. Grundskyld, som er skat på jorden, som er den jord, du har, som betales til kommunen. Og ejendomsværdiskat, som er skat af ejendomsværdien. Og ejendomsværdiskatten er en immobil skattekilde, det vil sige, at den kan ikke flyttes til udlandet. Og hvor bruges pengene så? Altså 44% af udgifterne, som er 1000 milliarder kroner, bruges til social beskyttelse, som sikrer, at vi alle sammen har god velfærd. Og det aftales så via finanslovsforhandlingerne. Ja, og så skelnes der mellem to slags omfordeling. Og det første det er den vertikale omfordeling, som sker mellem personer og grupper. Altså for eksempel når en leder betaler topskat, så kan det gå til en person på kontanthjælp. Så på den måde er der en omfordeling i samfundet af goderne. Derudover så er der den horisontale omfordeling, som sker over en persons livsforløb. Og det vil sige for eksempel mig, som betaler skat, det vil så på et eller andet tidspunkt komme tilbage til mig, hvis jeg engang bliver syg, eller hvis jeg engang ender på kontanthjælp.